Det er en lupe, en kæmpe lupe. Pas på den, Henrik. Nej, den er stor. For satan, en lupe, mand. En lupe, mand. De var her. De er herovre, for satan da. Ui, hvor der kører det nu. Det er satan, det er godt nok en lupe, der ved noget nu. Kæft, mand. Kæft, den er stor. Ja, det er fint. Den er kraftig med en meter. Du må nok rykke lidt i jig, du. Nej, pænt slavner. Hvor satan nu. Den en så stor, jeg måske ikke få dem før. Den største, vi har fået, den er en... Du har en på 9. Ja. Prøv at samle den op, Ullen. Den er her i krog. Det er... helvede. Ja, sgu. Satan, det er en rekordfisk, vi rykker ind nu. Rolig, Henrik. Ja, den er